Men jeg starter så her med præsentationen af Toftevej 21 Drejehjemshus, der ligger oppe imellem Græsted og Gilleleje. Og vi starter med at kigge ind i cykelskuret. Der har været lidt flere cykler i sin tid, men nu er der tilbage af de sørgelige rester. Men planen var, at man kan komme op, og man kan bruge cyklerne, når man skal rundt. Vi går ind i haven her. Starter med at gå rundt om huset. Rødt murstenshus, kan ses. Med helt nye vinduer på ydersiden af huset her. Og en terrasse, der måske lige trænger til en charme, men stadigvæk nye vinduer i det gamle hus. Såvel som der er nye vinduer i underetagen herovre på det andet hus. Og her har vi haven, som man kan se. Dejlig stor have med mulighed for bålplads nede bagved. Der bliver spillet fodbold her og alt muligt spændende, når man har lyst til lidt bulelejr også, man kan få plads til. Der bor en bagved her. Er der en enkelt nabo, ellers så er der ret langt til de nærmeste. Og her har vi resten af B-huset. Man kan se, og her et lille kig til Søborg Kirke, og ud over markerne. Ja, en nabo mere. Og endnu en nabo derovre. Og her der kan vi så komme ud igennem til den anden lille hus. Kan vi så komme over på bagsiden. Der minder om en gammel staldbygning. Og hvor vi går ind. Og det her det er så børnenes rum. Med et bordfodbold. Et bordtennislokale. Og herinde går vi så ind i opvaskedelen af køkkenet, og vi kan lige kigge herunder i selve køkkenet. Der er ikke så mange til at bespise, de er omkring 20. Men det går for de fleste. Herinde har vi opholdsrummet, spisestuen, hvor man kan få plads til stykker. Man kan eventuelt tage resten i brug også om sommeren, når det er godt vejr. Og ja, herovre har vi så legeting til om eftermiddagen, aften, som man kan bruge. Og herude i det hus er der toiletter og baderum. Der er relativt moderne bad. Og jeg vil igen lige kigge ud over markerne. Og nogen kan høre, at der er sat en vask over. Ellers er det fyret. Et baderum bare. 2 baderum, og så er der her toilet og toilet. Og herude, det der larmer, det er fyrrummet med vask og tørretumbler. Og herude har vi tørreskab, også til om vinteren. Og oven på denne bygning har vi de forskellige rum. Jeg kan starte med herinde. Er der depotet. Der er ikke adgang for børn eller for voksne for den sags skyld. Det er tilsynsførende. Og herinde et 4-mandssoveværelse med masser af plads. Et 3-mandssoveværelse. Og til sidst et enkeltmandssoveværelse formentlig tiltænkt til en lærer. Og jeg går ned igen. Skal vi over i
A-huset, hvor vi går ud igennem den lille gård, som er her. Overdækket og hyggeligt mellem de to, men ellers åben. Og der starter vi her med nedunder. Endnu et værelse til børnene. En opholdsstue, som har været forbeholdt lærer, men som snit kunne omdannes til et meget stort soveværelse. Herude et køkken, som ikke er i funktion, selvom det er jo sådan noget, det kan bruges, men det bliver ikke brugt for tiden, og der er heller ikke noget inventar, der kan bruges over til det. Og endnu et soveværelse her med plads til 5. Med udgang til terrasse og have. Og videre op ad trappen, og lige det sidste er, der har vi så fælles madras til at bare hygge. Her igen et enkeltmandsværelse, ting som et lærerværelse. Toilet, og her et yderligere et toilet, og til sidst et rigtig stort firemandsværelse, og med udkig ud over markerne til den anden side. Og her et kig ned på haven med det gamle beton bordtennisbord, og der er plads til hygge og kiggeskuret, som vi startede med at se. Jeg håber, I har fået lidt ud af gennemsangen. Hej igen.